godmorgen. Velkommen tilbage her til Tivoli, hvor det i den grad skal handle om musik. Vi har jo altså besøg af hele Danmarks Husorkester og hele Danmarks Hofkomponist. Det er TV2 og Steffen Brandt. Og Steffen Brandt, godmorgen og velkommen. Tak for det. Nu sidder du her sådan lidt indhentet med din guitar, men ja, resten af bandet er også. Det er det i hvert fald. Og I spiller live. Og gud skal lov for det, tror jeg godt, vi kan sige alle sammen. Ja, det tror jeg også er godt, men vi er også ret glade for, at du er her alene, fordi vi skal igennem noget, som både Stephanie og jeg har glædet os til. Vi skal nemlig se og høre, hvordan et TV2-nummer bliver til fra en lille spæd idé op i dit hoved til et nummer, som I kan spille her i Godmorgen Danmark. Ja. Vi begynder jo sådan, altså med det faktum, at I har jo sådan, du har jo leveret hits til danskerne i 30 år. Hvordan begynder inspirationen til en ny sang? Altså inspirationen til en ny sang, altså lad mig slå fast allerførst, ikke? Det er, at sangskrivning er jo ikke raketvidenskab. Det er ikke en formel, man sådan ligesom kan slå ned i, og så sige, vi starter her, og så slutter vi der, og hvilket var, hvad skulle bevises? Quod erat demonstrandum, som vi lærte i skolen. Det er forfra hver gang, og uanset hvor stort et hit du har lavet sidst, så skal du ligesom i gang igen med et eller andet. Men altså, når det er sagt, så starter enhver ordentlig sang starter med en idé, som jo ikke bare kommer selv, men den kommer faktisk, når man forsøger at leve et liv, ikke? Som vi alle sammen gør. Det, der så er blevet min opgave i forbindelse med at spille det orkester, jeg spiller i, det er at undersøge, hvad er det for et liv, vi lever? Hvad er det for nogle problemer, vi slås med? Hvad er det for nogle store følelser, vi skal igennem? Og hvad er det, der sker med os, når vi bliver udsat for det, vi lige er blevet udsat for her til folketingsvalget? Et eller andet, som ingen af os helt forstår, hvad i grunden er. Og det der skal man jo bruge nogen til på en eller anden måde, og ikke at blokke, og ikke at lægge det ud og poste det, men til at måske at fordøje det, og måske tænke over det lidt, og lade det vokse, og lade det udvikle sig, og måske også kan man ende med, at man måske får skovlen under noget, som vi alle sammen har gået og tænkt, hvad fanden er det grunden, hvorfor har jeg det så mærkeligt indeni, ikke? Og det kan jo, det kommer jo meget konkret til udtryk nogle gange, når du får sådan skovlen under. Du fortalte blandt andet lige før, at forleden cyklede forbi en port, og så begyndte der at ske noget. Ja. Hvad var det? Jamen, jeg kommer ud af en forretning, og så er der en port, og så står sådan en type, som jeg med det samme ved, at der må jeg lige kigge væk, fordi ellers risikerer man, at man kommer ind og siger, ah, fedt, den der med Vestergade, fed så. Og det er nogle gange, så er man ikke lige i humør til at høre den. Men så, da jeg så går forbi, tænkte, hvad fanden? Det var sgu da Bob Dylan, der stod der. Og så var det, jeg tænkte, det skal jeg da simpelthen lave en sang om, ikke? Og straks så på vej hjem, vi hører den, sådan bare begyndte den til det. Er det et kommende TV2-nummer, det her så? Det er så et kommende TV2-nummer, som vi glæder til at spille her om et års tid. Urpremiere. Ja, endelig. Men altså, det er jo ikke fordi det her, det er, som sagt, det er ikke raketvidenskab. Det er heller ikke fordi det her, det er nødvendigvis stor kunst. Men det er bare en iagttagelse, som er opstået fuldstændig spontant i går. Ikke? Her kommer det så nogenlunde ubearbejdet. Nogle gange bliver livet større end stort. Jeg synes, jeg så Bob Dylan stå og hænge i en port. Jeg skulle have spurgt, hvad så? This is rolling, Bob. Bliver du aldrig træt? Kan du ikke selv sige stop? Er det flugten, der driver den der never ending tour? Er bevægelsen væk det eneste, der dur? Det er jo sådan begyndelsen hvor til det. Hvor er det vildt? Og det er, fordi du ser en mand, der står ved en port. Men jeg har faktisk sikkert prøvet at finde ud af, hvor han... Må jeg se sæden? Undskyld, nu bliver jeg lige nysgerrig. Så kører du hjem, og så grifler du det her ned? Nej, jeg tager selvfølgelig iPhone'en og får det ned. På en lap fra et hotel, kan jeg se. Det er virkelig... Ja. Så, Ej, hvor er det sjovt. Det er sjovt. Det er et kommende, det bliver penge værd, det der. Det gør den ikke. Det må du godt lige glemme her. Ja, ikke? Det, glemme, der er jo interessant ved den her, det er jo, at fordi, hvis man snakker om det, I kaldte, jeg ved ikke, om I kaldte det, men kaldte I det troldmandens værksted, ellers, så lad os så sige det, så er jeg så hermed, udnævnt til at være troldmand. Det har vi kaldt det for. Nå, men i hvert fald, det er jo, at den skriver sig så ind i en tradition, hvor for eksempel Leonard Cohen, den største sangskriver af alle, han... har jo i en af sangene, der henvender han sig til Hank Williams, hvor han spørger, hvor han siger, jeg skrev et brev til Hank Williams for at spørge, hvor ensomt bliver det. Jeg har ikke fået svar fra ham endnu, men jeg kan høre ham hoste hver nat en etage over mig her i The Tower of Songs. Ikke?
Så der er sådan en tradition med, at man kan skrive til sådan nogle kendte i en sang, og så spørge dem om det, man i virkeligheden gerne vil have svar på, men måske også tillægge dem nogle egenskaber eller noget, nogle overvejelser, som i virkeligheden er ens egen. Og nu nævner du selv Troldmandens værksted, og det ligger måske lidt ydmygt i en tilbygning til jeres hus i Øgade-kvarteret i Aarhus, og vi kan lige prøve at se det her. Hvad sker der? Altså, hvad sker der ude i... Der var tyk tåge, så det ud til. Vi har faktisk billeder, men det skal nok komme. Fast i maskinen igen her til morgen. Hvad sker der derude? Jamen, der sker jo det, altså primært sker det, at hvis man er i den fase som sangskriver, hvor man skal skrive sangen, og det er man jo sådan set døgnet rundt, man skal altid stå til rådighed. Det er princippet som sangskriver. Der er ikke mulighed for at, ligesom at sige, nu tror jeg går til konfirmation eller bryllup eller et eller andet. Man skal altid være klar til at fange en god idé, når den er der. Så det der sker, det er, at i selve sangskriven finder jo sted foran tv, altid en guitar i den periode. Og så sidder man også, og lige pludselig er der sådan noget, som for eksempel det her. Hey, kunne det ikke være anstedet til en sang? Og så synger jeg et eller andet, som lige falder mig ind, som for eksempel. Nu da vi ikke er kærester mere, kunne du måske bare lade mig være? Det er sådan set det eneste, jeg har som udgangspunkt. Så der starter det? Der starter det, ikke? Men det starter med en linje, som er nu da vi ikke er kærester mere. Eller faktisk, nu da vi ikke mere er kærester. Men kærester er vildt svært at rime på, så man er nødt til at bytte mere om til sidst. Fordi der er der både diskutere og risikere og nogle andre sådan fagtekniske ting. Og det er jo faktisk det nummer, I kommer til at spille live senere her. Godmorgen. Ja. Inden vi nørder lidt videre i, hvordan det blev til, så lad os lige høre et par strofer af det endelige resultat. Det kommer her. Ja, det kommer. Jeg kan sige, at guitaren stemmer. Ja. Det lyder i hvert fald sådan. Altså, hvordan går den her strofe, den her linje, du har, og så det her lille hook, du har på gitaren, de her få akkorder, hvordan går det hen og bliver til det her? Jamen, det gør det jo i den proces, som vi har i bandet, hvor vi starter med at lave en demo. Jeg kommer med en skitse, og så giver den videre til vores trommeslager. Men er det nok at komme med, altså bare at sige... Ja, det er det faktisk. Og så snakker vi om det, og alle får det med hjem og høre, og så mødes vi så med produceren, som i det her tilfælde, og Andreas Sommer. Som blandt andet har produceret Marie K. Præcis. Og så, så hører han sangen, når vi indspiller en råskitse. Og så siger han, det lyder rigtig godt. Men skulle der ikke være et eller andet, der ligesom løfter det op til sidst? Og det, den besked får jeg jo så som sangskriver. Og faktisk får jeg at vide at gå hjem og skrive et eller andet, som vi kan få postbud til at synge med på, eller fløjte med på. Hvordan er det? Er det stadig, altså du har formodet at præsenteret sangen for orkestret 30 år, er det stadig sådan sårbart? Altså kan man stadig blive sur eller ked af det, når de siger, at du må lige, der må lige hjem og skrive om? Det gode ved det her band, jeg spiller i, det er, at de er meget, meget loyale. De siger aldrig, at det er ikke så godt, men jeg kan se det på dem. De ved ikke, men jeg kan se det på dem, når de synes, det er fedt, og når de ikke synes, det er fedt. Så det er jo, det sårer jo en dybt hver gang. Det gør det stadig. Ja, det gør det. Men altså, det er jo, ja, altså, men nej, det der er i det, er, hvis man jo laver en sang, som jo skal, hvis den skal virke, og hvis den skal have nogen mening, så skal den jo risikere et eller andet. Mm. Man skal have noget på spil, man skal jo mene noget med det, og man skal også turde udlevere sig selv. Og første gang, man spiller sådan en sang for nogen, altså det ved alle drenge, men går ikke hen på møder en og siger, hvad så, hvordan føler du i dag? Ikke? Altså, man føler ikke noget i dag, man har det altid godt. Mm. Men, så den der sårbarhed, der ligger i, der skal være i en sang, den er jo svær lige at første gang lige skulle præsentere for nogen som helst. Ikke? Men man ved jo, at den skal ud i den sidste ende, skal den ud for et stort publikum helst. Og vi skal høre den lidt senere på morgen. Kan vi ikke lige tage hooket så? Fordi, eller det er det, der så altså, ligesom kom på? Altså... Ja, det er det her. Men der er ingen nødt til at fløjte med. Det går sådan her. Men jeg skal lige sige, alle ser dumme ud, når de fløjter. Det lyder heller ikke, men det er godt. Det er meget, meget demokratisk. Så. Okay, vi prøver. Men det går sådan her. Jeg kan i forvejen. Og det var så det, du gik hjem og skrev? Ja. Du har øvet dig. Jamen, jeg kan den. Du kan. Det er fordi, det er hit, jo. Så når man har hørt den lige 2,5 gange, så kan man den jo. Ja, det er planen. Og så blev det lige pludselig til et nummer, der kom på en plade, og som i aften bliver spillet live på
på den store scene deroppe. Yes. Det gør den nemlig. Og om ikke så længe bliver spillet live hernede i hjørnet i vores studie med resten af bandet. Ja. Det er 20 minutter i 9 cirka. Ja. Tak. Det vil jeg bare lige sige helt personligt. Det var simpelthen sjovt lige at få lov til at jamme, fløjte jamme en lille smule. Det er ikke hver gang, man får lov til at jamme. Nej, det er simpelthen ikke hver gang, man gør det. Jeg var sådan helt, du ved, det var sådan nærmest sådan en dægtigt indslag at lave, ikke? Ja, jo. Ja, jeg synes, nå, det gik fantastisk, og det ligger allerede på YouTube nu. Ja, det er godt. Og vi skal klare allerede fløjte 29 også. Husk nu, hvor du hørte det der Bob Dylan-nummer første gang, ikke? Præcis.